Min ryg. Det går nas, mand. Nu får jeg et blåt mærke nederen. Nej. Er det en vabel? Gustav? Gustav! Nå, godt at se, så du vågnede, din sovetryn. Hvor er vi? Vi er på den fedeste ø, mand. Skal prøve at se det. Jeg har lige været rundt og kigge. Det er simpelthen så fedt. Jamen, en ø? Ja, en ø. Kan du slet ikke huske det? Vi har sejlet rundt på havet i 2,5 år nu. Og så i går, så jeg land. Men du lå jo bare snorket i bunden af båden. Så tænkte jeg, så må jeg nok hellere sejle os ind til øen. Og så har jeg været rundt og kigge nu her. Den er bare så fed. Gustav, hvad skal vi her? Ja, vi skal da slå os ned og lave vores eget lille samfund. Det er mega godt. Øen er kæmpestor, og der er virkelig flot over det hele. Der er både palmer og fugle og alle mulige ting. Jamen Gustav, vi kan da ikke bare leve her. Jo, vi kan da. Vi kan nemt leve. Jamen hvad skal vi leve af? Hvad vi skal leve af? Vi skal leve af... Hey, se der! Hvad er det? Det der, det er en jordskok. Det smager skide, prøv at se. En jordskok? Ja, giv mig en hånd her. Jo. En fod, er det okay? Ja. Må jeg smage? Ølgøj. Jeg kan virkelig godt lide jordskokker. Men Gustav? Ja. Vi kan jo ikke bare bo her og flytte ind her. Ja, selvfølgelig kan vi da bo her. Der er rundt og kigge. Det er virkelig flot over det hele. Gustav, vi kan jo ikke bare... Altså, kig dig nu omkring. Vi kan ikke bare bygge huse af jordskokker og lappe huller i vores sokker og af jordskokker, vel? Ja. Det er helt umuligt, Gustav. Ja, jeg kan godt se det. Jeg ville ønske... Ønske hvad? Jeg ville ønske, at jeg havde en masse forskellige ting, vi kunne bruge. Hvad skulle det være? Nu skal du prøve at høre her. Der er en masse ting, der er helt livsnødvendige, hvis man skal overleve en uge på en øde ø. Udover det, der står på den fælles pakkeliste, så er der her en række ting, man skal huske. Det allervigtigste, det er nogle gode vandrestøvler eller vandresko. Det kan man slet ikke undvære. Desuden er en skarp kniv også et rigtig vigtigt redskab, man ikke vil undvære. Vi skal også huske på, at der ikke er noget strøm på øen, så derfor kan man ikke undvære en pandelampe, når det bliver mørkt. Ellers så kan man slet ingenting se. Det er jo en ø, vi er på, så derfor er der også masser af vand over det hele. Derfor er det vigtigt at have noget badetøj, så ens rigtige tøj ikke bliver vådt. Man ved aldrig, hvornår man får brug for balloner i en overlevelsessituation. Derfor er det en god idé at have 3 stykker med. Der er jo mange ting, man skal huske. Derfor kan det være godt at have noget at skrive ned på. Derfor skal man have en blok, papir og en blyant eller en kuglepen med. En tom colaflaske, den kan bruges til et utal af ting, og derfor vil jeg aldrig tage afsted på en øde ø uden at have sådan en med. Det er kedeligt at skrælle kartofler, men derfor er det stadigvæk meget, meget vigtigt, at man kan gøre det, så husk en kartoffelskræller. Et fyrfadslys er en billig lille ting, men den kan være utrolig rar at have, når man er på øen. Og så en træelefant. Hvad? En træelefant? Hvad snakker du om? Ja, en træelefant. Det er meget, meget vigtigt. Det behøver jo ikke være en træelefant, men alle skal medbringe en personlig ting, der fortæller noget om, hvem de er, og som betyder noget vigtigt for dem. Det er godt nok vigtigt, at den her personlige ting kan ligge i en kasse, der er 15 x 15 x 15 cm. Jeg har valgt en træelefant, fordi jeg godt kan lide at rejse meget. Og så kan jeg godt bruge en kop kaffe. En kop kaffe? Jamen, det kan jeg ikke have med. Nej, undskyld, jeg drømte lige. Og husk en refleks. Ellers så kan det være svært at blive set, når der sejler et skib forbi øen om natten. I madpakken til den første dag, der skal du huske at medbringe en chokoladeskildpadde. Jeg glæder mig allerede. Og så er det allervigtigste, din FDF-skjorte. Den har holdt dig varm rigtig mange aftener, og den skal snart skiftes ud med en ny, så det er med at få den brugt. Alle på øen skal medbringe en hjemmelavet slangebøsse, så du må i gang allerede nu med at lave en. Tag en gren og snit den til, og så brug noget cykelslange eller noget elastik,
eller måske noget af din farmors gamle elastiske hud. Alt hvad der kan bruges. Den skal bare kunne skyde langt og præcist med små glaskugler. En gang, hvor jeg stod alene i en skov, kan jeg huske, der kunne jeg virkelig godt have brugt en slangebøs. Det var mørkt og koldt. Gustav. Ja? Vågn op. Hvad? Gustav. Du drømmer, hvad i alverden skal vi bruge alle de tåbelige ting til? Tåbelige ting? Hvad snakker du om? De er mega vigtige. Ellers så kan du ikke overleve på en øde ø en uge. Jamen Gustav. Det er der jo ingen mennesker, der skal. Jo, nu skal du bare høre. Allerede i påsken, så er der en gruppe af mennesker, der skal overleve. Og de får brug for alle de ting her. Det er meget, meget vigtigt, de husker dem alle sammen. For ellers så har de ikke en chance for at overleve, eller for at skabe en samlet nation. Gustav? Ja. Er det en øde ø, og er vi helt alene? Ja, vi er kun os to. Skal vi... Ja. Du skulle komme hjem. Komme